little girl, comb your hair, fix your makeup. Soon he will open the door. Oh, hey, little girl, you better wear something pretty. Time to get ready for love. Det er det nye talkshow i sin sidste iklædning her i denne sæson, med damer og gæsterne. Så yppige, at de end ikke behøver adjektiver. Det er Trine Dyrholm, det er Mikkel Kessler, og det er Kim Larsen. Og over det hele vil stråle hr. Gustav Ljunggrens orkester. Velkommen! Mange tak. Det er en jättebra spelat, Gustav. Skitbra. Tak. Gustav, jeg føler, at på mange måder, jeg kommer til at kende dig. På en god måde, og jeg synes, du gør det godt. Det kan man godt sige tak for. Tak. Okay. Og derfor har vi skillingen sammen på redaktionen om en lille ting til dig, når nu det er sidste gang for den her omgang. Og vi har her en lille ting. Det er Pippi Langstrømpe. I blindskrift på norsk, ganske vist. Men jeg ved ikke, om det betyder noget, når det er blindskrift. Den er til dig, min ven, og så kan du simpelthen læse den op i fuldstændig totalt mørke. Det er jo et billedbog på et helt nyt plan. Ja, den er du glad for. Det var noget, der varmede. Men der var ikke noget den anden vej. Okay, hør nok. Nej, men det er meget. Vi fik så meget af svenskerne ved Roskildefreden, så der er ingen grund til at sige, vi vil have mere Oliver Twist. Nej, men mine damer og herrer, jeg vender nu det mægtige søgelys fra dette lille teater, dette smukke lille hofteater, teatermuseum i København, op i rummet og over Atlanten og ned igen på hele den anden side af det mægtige amerikanske kontinent. For der sidder i dette øjeblik en spydspids, en knytnæve, et mandfolk, mine damer og herrer, som bare venter. Og venter. Og Mikkel, er du derovre i Amerika? Ja, herovre, tak. Mikkel Kess. Ja. Mikkel, ja, vi har tændt den store Danmarks Radiosatellit og fundet dig. Og hvor sidder du lige nu i dette øjeblik? Jamen, jeg sidder nede i Oakland, tæt på San Francisco, lige ved en bådhavn. Ved en bådhavn? I et studie. I et studie. Og hvis du kigger og forklarer, hvad ser du så lige nu? Jamen, jeg ser 30 mennesker med mikrofoner på og et mørkt studie. Meget amerikansk. Hvor længe har du været i Amerika? Jamen, jeg har været herovre i cirka 3 uger. Og jeg har været i Sacramento først på træningslejr. Og så er nu lige kommet til San Francisco her for en uge siden. Og hvornår skal du slås med nogen? Jamen, det skal jeg i morgen. Og nu skal jeg snart på vægten her lige om, når jeg er færdig med dig. Så skal jeg op og have en god slåskamp i morgen. Nu forstår jeg ikke, du skal på vægten. Tænk mig for at finde ud af, om du er i stadig den vægtklasse, som du bør være i. Er det korrekt? Hvad siger? Jeg kunne ikke lige forstå det der. Det gør jeg heller ikke selv. Det er som... Mikkel, min søn, jeg har en søn, der hedder Storm, han er 8 år gammel, og han spurgte mig, om ikke, at det gør afsindigt ondt at blive slået i hovedet. Gør det ikke det? Jo, men det er jo derfor, det gælder om at flytte sig jo. Men hvordan forhindrer du at få en på lampen? For det må jo være en risiko, man går ind til der. Jamen, det er det da også. Det er det da også. Det er ligesom, hvis du har en pudekamp, så kan du også godt risikere at få en pude i hovedet en gang imellem. Ja. Men selvfølgelig er det gælder om ikke at blive ramt i boksning, og det er jo det, der er fascinerende ved det. Nu skal du ikke afsløre hele taktikken, men alligevel, det er jo meget fascinerende. Det vil altså sige, jo færre slag man kan regne med, at der går ind på en selv, samtidig med, at man lapper nogle andre ind på den anden, jo bedre chancer har man for at vinde selve kampen. Er det korrekt antaget? Jamen, det er jo helt ret i jo. Men hvordan forhindrer man så, fordi at min søn Storm, han bliver ret tit slået af en fra hans klasse, en pige fra hans klasse, og hvordan forhindrer
Hvordan forhindrer man, at det sker for ofte? Fordi jeg vil godt kunne give ham et par tips til, altså bare sådan lavpraktisk, Mikkel. Altså, hvordan forhindrer man, hvis der kommer en pige løbende med hænderne løftet, og skal sige, nu skal jeg slås igen. Er der sådan en anden løsning end bare at løbe? Jamen, nu er det jo en pige. Det bliver nok lidt svært, kan jeg godt se. Men du skal nok fortælle, om han skal holde paraden op i hvert fald og flytte sig. Jamen, det er Laura. Hun slår rimelig hårdt. Ja, okay. Ja, det er ikke. Den er ikke god. Har du nogensinde prøvet at få kolde fødder, Mikkel? Altså, før du giver sig, nej, jeg gør det ikke. Nej, det har jeg faktisk ikke. Og det håber jeg, der ikke kommer til at ske. Men selvfølgelig, man er nervøs op til en kamp, og det skal man være, så bliver man meget bedre, når man endelig står derop. Hvad med ham du skal slås mod? Hvad er det, han hedder? Hvad er det, han hedder? Andrew Ward. Er han noget? Er det noget? Skal man være bange? Skal vi være nervøse, Mikkel? Jamen, man skal være nervøs. Man skal ikke være bange. Man skal være nervøs. Han er stærk, og han har ventet på sin chance hele livet til at han tror, at han skal komme og slå mig jo. Ja. Men lad ham nu bare tro det indtil i morgen. Ja. Mikkel, til sidst, jeg vil sige held og lykke. Og jeg vil sige, at vi regner ikke med, at det går galt. Men vi forventer heller ikke, at det går godt. Så hvis det går galt, Mikkel... Nej, men jeg siger bare, hvis det går galt, Gud forbyde det. Så er det ikke noget med, at så skal man hjem og lave en Bjarne Riis herhjemme. Vi elsker dig alligevel. Der er ikke noget galt. Ja, der var mange tak. Men jeg vil godt slutte med en lille gåde, jeg har glædet mig til. Mikkel, hvad er forskellen på en oceandamper og en boksehandske? Ja, det ved jeg ikke. Det ved du ikke, nej. En oceandamper tuder i havnen, men en boksehandske havner i tuden. Ja, det er meget... mange tak. Ja, det er nogle gode unge. Den kan du sige til herr Ward i morgen, for ligesom at bløde stemningen op. Der skal du bare lave den på engelsk, jo. What is a boxing glove compared to an ocean liner? An ocean liner honks in the harbor, and the boxing glove harbor in the hunch. Nogen samvittighed. Bank ham ned, Mikkel Kessler, i himlens navn. Bank ham ned. Alt andet end sejr, det skal vi ikke se i morgen. Men tusind tak, og op på vægten, min unge mand. Pas på dig selv. Mange tak. Ha' det godt. Farvel. Hej. Jeg skal lige... kan du huske, Gustav, i 1952, Ingemar... Ja, det var sidste gang, I havde en bokser. Det store hvide håb, Ingemar. Vi har ham nu. Det er vores Ingemar. Eller noget, ikke? Han er stillet op i superbanter mellemvægt. Det er meget få, der gør. Der er en storm, som har hærget det her land. Det er ikke min søn. Det er den rigtige, eller han er, men det er, nu bliver det meget teknisk. Der var i forgårs en storm, der drev over landet. Det var en kort storm, men den var utrolig kraftfuld. Og det gik jo især ud over mange gamle huse, som ikke kunne stå for presset. Og her er et billede, af, eller en lille film. Det er byen i øvrigt, som jo altså bukket under for presset. Men den er også ved at være 4 år gammel. Og der er det jo altså også lige ved at være på grænsen for, hvad man kan forvente af sådan nogle gamle bygninger. Om kan det betale sig at reparere dem, eller skulle man hellere bygge en helt ny en? I øvrigt har jeg her et sted en sten, som er faldet af DR-byen under den her storm. Jeg tror, den er nede for et DR-update. Bliver penge hver en gang. Mine damer og herrer, vi går så videre til noget andet, som er et helt andet... Nej, hvor kan man sige meget vrøv, når man egentlig sidder og siger, fordi at, jeg tænker, at jeg må hellere gå lidt hurtigere til det næste indslag, i stedet for simpelthen bare at tage det næste indslag, så har jeg valgt at bringe en meget lang sætning, der ikke har noget indhold, forledes at jeg kan tænke samtidig med at sige, hvad er det næste indslag egentlig, som jeg skulle have forberedt, fordi jeg må nødt til at springe over det indslag, som jeg havde. Og alt det her bare for at holde sætningen i live, mens jeg simpelthen kommer frem til det emne, som jeg har
fuldstændig glemt. Og når man glemmer sådan noget, mine damer og herrer, så er der et eneste rigtige ting at gøre, det er at kigge på sin skærm. Der står, hey, Løgballe. Det er en by, som jeg kørte rundt med Anders Breinholt over i Jylland i går. Det skal vi ikke gå i dybden med. Men så kom vi forbi Løgballe, og så tænkte vi bare, at der er nogle gange, hvor man bare bliver glad over, at der er steder, man ikke bor i Danmark. Og det er jo ikke fordi... Det er ikke fordi, der er noget galt i at bo i Løgballe. Det var ligesom det. Kan det blive rigtig værre? Ja, det kan det. Man kan bo på selve Løgballevej. Det er ærgerligt, og mere er der egentlig ikke at sige om det. Til sidst kan jeg sige, og det er jo fordi, der har været kommunalvalg i dag. I tirsdags var der et kommunalvalg, som jo også i sin forstand drog lidt over landet i en vis form for herren. Og der var det lidt forstemmende at se Danmarks Radio i den sædvanlige venstresnoede fason med at hver gang der sker noget med herr Willy Søvndal, så er det så stiller vi om til herr Willy Søvndal, der er ved at gå ned ad en trappe, og herr Willy Søvndal er ude at hælde vand fra kartoflerne, og herr Willy Søvndal knapper et slips. Nå, og imens så kan man ikke se nogle af de andre aldeles udmærkede partier, for de bliver da censureret på en næst uanstændig måde, og det toppede i næsten absurd indslag med det, der nu hedder Liberal Alliance. Dengang de hed Ny Alliance, der kunne vi godt lide dem på Danmarks Radio, fordi der lugtede de af noget venstreorienteret, men nu bliver det jo Liberal Alliance, og så kan vi ikke lide dem længere, så skal de kanøfles, og det havde en ubehagelig tendens i det indslag her, hvor vi ser partileder Anders Samuelsen blive filmet med en 1000 watts pære lige op i smasken, så han nok, så kan vi se grisen svede. Prøv lige at se, og så har man, det er ikke nok at se grisen svede, vi skal også lægge kunstig sved ind under armen. Prøv at se, man har lavet grafiksved under hans armhule, så man kan se hans sveder, se hans sveder. Det er ikke en måde at behandle et parti på. Det kan da godt være, at de kun har 10 medlemmer, der skifter til at være formand, men det er alligevel et parti, som kræver en anstændighed. Og så sidder man og tænker, nå, men kan det blive værre? Kan vi gøre mere ved Anders Samuelsen? Prøv lige at se det næste klip, hvor han begynder at gå. Han pludselig så vralter. Prøv at se, han sidder som en mærkelig gå, står han og vralter. For en tid, hvorfor gør han det? Tænker man, er manden sindssyg? Nej, men prøv at se, hvad Danmarks Radio har stillet ham op på. Prøv lige at se, hvad jeg sagde, vil du i fjernsynet, kammerat? Så skal du op og stå på denne her. Det er ikke en måde at behandle et anstændigt parti på. Og så kunne man da i øvrigt også godt lige få klippet din egen, Thomas. Nej, det er ikke den måde, jeg har lært at kende, og det skal gøres bedre. I den forstand taler vi kommunalvalg, og det gør vi jo. Så er der lige en enkelt ting, jeg godt vil have lov at påpege, og det er bare en efterlysning af et par konservative kandidater. Det her, det er ude for Øster Allé. Der er glemt nedtagning af visse valgplakater. Så vidt jeg kan se, er det Susanne Møller, det er Mogens Lønborg, og så er det Rasmus Jarlov, så vidt jeg ser. Det skal afhentes, mine damer og herrer. Valget har været der. Kan jeg så i øvrigt se, der er en hund, der tisser på Rasmus Jarlov. Så, og herinde, der ligger i øvrigt den belgiske ambassade, hvor vi jo har fået den nye præsident Herman fra. Så der er alt muligt grund til lige at få dem ned. Der ventes, som man siger. Der skal vendes fra et kommunalvalg og fra en storm og fra en hæsblæsende uge til et menneske, som på nogen måde mere end andre, og som for mig personificerer det, der er ro, mine damer og herrer. Tag imod den gæst, som kommer ind i studiet nu, som hedder Trine Dyrholm. Ja, Trine. Ja. Hvor er det pænt af dig at komme i denne hæsblæsende virkelighed, som du sidder i lige nu. Ja. Ja, og egentlig, og det er det, der er meget, meget vigtigt, at du forstår lige nu. Der er ingen krav til dig. Nej. Du kan ikke gøre noget forkert, og du kan ikke sige noget galt, og du kan også vælge at sige, men jeg har ikke lyst til at sige noget. Ja. Det her er set som tilbud til dig som en, fra Statsrafonien, hvor du kan sige, jeg vil gerne have bare lige de 5 minutter, hvor jeg kan sige, fordi at du er jo rent. Nej, jeg må ikke tale så meget. Nej, det har du fået læst og påskrevet. Der har været en artikel, skal jeg sige, i et større dansk dagblad om, at jeg fyldte for meget i interviewen, og så har der siddet en lille yngste praktikant og talt op, og jeg var oppe på 66% af taletiden i interviewen, og det har jeg indtryk af nu ved at gøre endnu værre. Så Kim Kjærsgaard var kun op på 29% af taletiden, og der tænker jeg, så har jeg slået ham igen. Men det er altså ikke særlig rart, så jeg vil gerne forsøge at vælge stille. Så Trine, hvor går det? Jo, nej. Jamen, nej, det vil jeg da godt svare på. Det går ganske glimrende faktisk, men jo også lidt stressende, fordi at jeg har premiere på lørdag på en forestilling, som hedder Baby Blue. Og hvad skal du Betty gøre Hansen i Betty Blue? Jeg skal synge, ikke i Betty Blue, men det er ude på Betty Nansen Teatret, og den hedder Baby Blue, og det er en forestilling, musikteaterforestilling. Du er meget, meget smuk menneske. Tak skal du have. Lige måde. Nå. Jo.
Åh, så skidt. Ja, ja, så lad det være. Ja, lidt smukt er man da. Nej, undskyld. Men det er det er jo gearet til at komme til at sige forkert. Betty Blue på Betty Nansen. Ja, Baby Blue på Betty Nansen. Præcis, det er jo også poetisk sagt. Det er jo både teateret og forestillingen i ét, du kædede sammen der, så det var da fint. Men den forestilling er jo ikke, det er jo ikke, det er jo ikke bare, altså, men der er jo en idé i den forestilling. Ja. Og kan du kort redegøre? Det ikke kan kort redegøre for den langt. Jeg skal ikke sige noget. Det er her kommissær, som sidder og tæller taletid. Jamen det er Steffen Brandt, som jo har gendigtet Bob Dylan og har spurgt mig, om jeg vil være med til at fortolke og synge. Skulle du betænke dig? Nej, det skulle jeg faktisk ikke. Så du skal ikke optræde andet, at du skal synge, men du skal ikke agere? Jo, jeg agerer undervejs, mens jeg synger. Det har jeg prøvet før, jo. Og har du en god stram fornemmelse med, eller er det noget, der er lidt uhyggeligt her på det her tidspunkt, så tæt på premieren? Nej, jeg synes, det går ganske fint. Det er klart, at lige nu svæver det hele rundt, og vi skal samle det her. Men det er spændende. Og der er ikke nogen på Betty Nansen Teater, der har ført penge udenom Betty Nansen ind i egne lommer, så pludselig står I der uden at have nogen... Det kender vi ikke noget til så far. Nej, det får man ikke hos Betty Nansen. Men stykket som sådan, er det nemt at arbejde med denne Steffen Brandt? Han virker efterhånden lidt sådan, som om han godt bliver lidt jysk i det. Altså, det kan blive sådan lidt ikke jamen, på den lidt midaldrende måde, ikke? Nej, han er ganske jysk på den gode måde, vil jeg sige. Det er inspirerende. Det er det faktisk. Så det, man kommer ind og ser på næste lørdag, er det en forestilling, der giver en stemning af, at man tænker, nu har jeg forstået Bob Dylan? Eller er det en forestilling? Fordi at nogle gange kan det jo for mange mennesker godt være lidt svært ligesom at gå i krig med den mand. Ja, altså med Bob Dylan? Ja, det er det, jeg tænker. Jamen, det er jo fordi, at man har sådan nogle gange en underlig, synes jeg jo, respekt for de mennesker, som har lavet noget materiale, som siger os alle sammen noget. Så må man ikke gøre sådan, og man må ikke gøre sådan. Men vi gør jo, hvad vi gør, på en personlig måde, forhåbentlig. Og hvis vi gør det, det ved du jo selv, så rager det jo måske nogle mennesker på et tidspunkt. Og det er jo derfor, vi gør det. Så meningen med forskningen er ikke at vinde nye sjæl for Bob Dylan, men at fortælle en historie? Jamen, det er jo netop, at han har skrevet nogle fantastiske sange, og det, Steffen har så genfortolket dem. Og det er jo forhåbentlig noget, som siger os alle sammen noget. Og ellers laver du ikke noget? Eller hvad? Altså, hvad laver du ellers? Jeg mener, det er selvfølgelig meget, det er ikke sådan noget. Jamen, men ellers... Film, har du lavet en film, som også kommer? Ja, jeg har lavet en Susanne Bier-film her for noget tid siden, som kommer engang jo i det nye år. Og hvad handler den om? Jamen, det har vi da slet ikke tid sige. Til. At... Nå, nej, men bare ganske. Hvad hedder den? Den hedder Hævnen. Ja, men den kommer først om lang tid, men det er det, jeg har lavet. Inden jeg startede prøver, så er jeg jo blevet mor og fået en fantastisk lille søn. Så du har... hvor gammel er han nu? Han er 10,5 måned. Og har også barn, og samtidig med karrieren. Det er noget, som man godt lige kunne tænke sig kunne være besværligt, men det går fint. Det går fint, ja. Lige nu. Og har han set dig i fjernsyn nogensinde? Kan han genkende dig på skærmen? Sidder han og ser det her? Det har jeg ingen anelse om. Ja, jeg tror, han er oppe nu og sidder og jubler over at se sin mor i TV. Det vil jeg tro. Bliver han passet? Nej, der er ikke nogen, der passer ham. Han sidder bare og ser TV derhjemme. Jamen, jeg arbejdede sammen på en avis en gang med en, og så sagde han, at man skulle ikke have nogen til at passe sine børn, fordi han havde altid, da deres børn var små, så lagde de dem ind i... De havde en dreng også, ligesom din. Og det var allerede, da han var 8 måneder, så kunne de lægge ham ind, så lagde de ham ind, og så kunne de sagtens gå i byen, så når de kom hjem, så lå han helt stille i den samme stilling, som da de var gået. Utroligt smart, og også meget billigt i forhold til alt det der. Men, det var moderne for nogle år siden at gøre sådan der. Det er ikke moderne mere. Så du har folk til simpelthen til at passe? Jeg har folk på, ja. Nå, det er meget godt. Men du er ikke stresset i denne her situation, ja? Nej, altså lige nu er jeg da egentlig rimelig ikke så stresset. Jamen, fordi det er du virker lidt stresset. Jamen, jeg er stresset, fordi jeg er bange for, at det ikke skulle gå godt, og jeg kom til at tale for meget og sådan noget. Men nu synes jeg, det er gået bedre, fordi du har talt mere, end jeg... Du er helt oppe på 40% af tiden. Nej, men det er jo fordi, at jeg gør det for meget. Det er ikke fordi, du gør det for lidt, så det er jo ingen kritik. Nej. Men det skal jo også bare være lidt et fristed for dig at sidde her. Jeg har det dejligt, jeg har det skønt. Og når du er færdig her, skal du så tilbage og øve, eller har du fri? Nej, nu har jeg fri. Så du tager hjem til mig? Ja, og så tager jeg på arbejde i morgen. Han hedder Axel. Axel, du skal hjem til Axel nu. Ja. Axel, din mor kommer hjem nu. Det er din mor, der sidder her. Hun findes i virkeligheden.
tusind tak, fordi du kom, Trine. Og vil du ikke være sød og komme igen en dag? Jo, det gør jeg. Ha' det fri nu. Nu er du fri. Ja. På Trine Dyrholm, damer og herrer. Ja, det er Trine Dyrholm, og jeg har engang været med sammen med min storebror til at skrive en tekst til Trine Dyrholm, som hun sang, som Kim Larsen havde lavet musik til, og Kim Larsen kommer senere. Wow! Og nu er vi ved et sted, som godt kan give en vis form for angst, i hvert fald inde i mig, og jeg tror også inde i en anden, der arbejder på det her program. Det er jo således, at vi har en praktikant tilknyttet, hr. Thomas Gårdsvin, og han er jo, det er lakker mod enden for hans praktikperiode. Det er den store dag ved det grønne klæde, som man siger. Det er i dag, han skal ligesom bære eller briste. Og Thomas, jeg ved ikke, om du er sød lige at stikke dit lille runde hoved ind i. Der er du jo. Thomas Gårdsvin, mine damer og herrer. Ja. Ja. Thomas. Ja, Anders. Hvordan så? Det har været et hurlumhejsk efterår. Ja, det har det jo. Og har du noget? Det er jo den store dag. Er du lidt nervøs måske? Det er den store eksamen. Jeg er sådan lige lidt. Du er lidt nervøs. Ja. Men hvad er det heller ikke? Og det vi skal se nu, det er, at du har jo lavet et, om så må sige, en opgave, en hovedopgave, eller hvad det kan man kalde hovedopgave. Ja, det er, ja, det er jo lidt. Det er et større projekt. Det er et større projekt. Ja. Og hvad skal vi se? Jeg er jo spændt, lige så spændt, som jeg ved, mange herinde er og hjemme foran skærmene. Du bad mig jo kigge lidt ud over min egen næsetip, ja. Og det har jeg i den grad gjort. Det har jeg du gjort. Langt væk. Du har været borte, ja. Ja, jeg har været på et andet kontinent og besøge en kær ven og lave et meget varmt indslag. Et varmt indslag? Ja. Det bliver varmt om hjertet, det trækker ud, det bliver rigtig, rigtig godt. Er det rigtigt? Ja. Ja, det glæder mig. Jeg synes, vi skal se det, så kan vi jo tale om det. Det er jo spændende for os alle sammen, og ikke mindst også for dig, jo, fordi det er jo nu, det sker. Lad os køre indslaget, og det er altså Thomas' eksamen. Anders har de sidste mange uger fortalt om vores sponsorbarn, Koshiva, som er fra Togo. Men ved vi i virkeligheden så meget om hende? Ikke endnu. Derfor er jeg taget til Togo for at besøge Koshiva og ligesom se, hvad hun er for en størrelse. Og hun er lige herinde. Og hvis vi kigger på det forreste bord i midten, ud til højre, der var hun. Det er Koshiva, vores sponsorbarn. Je suis un élève. Qu'est-ce que Jackie va dire? Je suis Jackie. Aujourd'hui, je suis. Demain, je serai. Nous sommes d'accord. Donc, c'est. Debout. Assis. Debout. Bon, allez, formez le groupe. Hi. Thomas, je suis Thomas. Bonjour, monsieur. Je m'appelle Yakpakpene. Yakpakpene. Ok. Yakpakpene. Ah, nu står vi lidt her. Pigen hævder, hun hedder Yakpakpene. Og Anders har hele tiden kaldt hende Koshiva. Det er hende. Det er altid de lækre lærerinder, der står for de her sjove ting. Så udlag handlejen. Den sure gårdvagt. Og nu ringer der altså ind. Så kan I komme afsted. I skal ind og lære noget. Der er så cirka 30 grader hernede, og luftfugtigheden er rigtig høj. Så det er ekstremt varmt i den her cardigan. Men Anders sagde, at jeg skulle have den på, så han kunne finde mig i mængden. Hvad siger du? Når man er på besøg i Afrika, så skal man selvfølgelig også spise deres lokale mad. Man skal ikke være bange for fremmed mad. Der er jo ikke noget, der hedder dårlig mad. Det hedder dårlig mave. Hold da kæft, det er stærkt. Ej, det sætter gang i noget. Ja, jeg kan love dig, det er. Uha.
Jeg havde jo lidt håbet at få lov til at sidde stille og roligt sammen med Koshiva. Måske ved en åbrink eller sådan et eller andet sted, hvor vi kunne sidde bare os to og snakke om livet. Men det viste sig, at det var ikke helt tilfældet, at vi så kom frem. En musikbog. Må alle under der. Ano. The queen. La reine. Må Aishila. La reine eller roi. Og så er der selvfølgelig også det billede, som vi ikke er så glade for at vise hjemme i Danmark, men som godt kan vises hernede i Togo. This is la program. Også andre steder i verden. Med patron. Så er vi at blive hastet det store land. Mor, pappa. Jeg tror, hun siger, at det er hendes far, der taler. Det skal vi nok lige snakke om også. Børnefonden. Vi skulle da godt sige det. De reklamerne har de altid sagt børnefonden. Børnefonden. Nu vi skulle da godt sige det. Du har så besøgt den ene præmie, du kan vinde i vores konkurrence. Du kan selvfølgelig også vælge et års forbrug af cola, men jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg vil vælge. Hvad siger du så? Ja, der har du da rigtig nok været i Afrika. Det er jo meget, og det er meget følelsesladet, det der, Thomas. Det er meget, så tager vi. Det er. Det er varmt, ikke? Ja, det er sgu lidt. Altså, det må jeg indrømme. Den er svær. Den har jeg svært lige at. Jeg kan ikke forsvare at lade dig forstå på det. Det må jeg indrømme. Hvorfor? Nej, det er en ting, at du laver fis med et helt kontinent og spankulerer rundt dernede og viser bedre frem af statsministeren. Men jeg er jo ikke. Nej, det der er jeg nok lidt svært ved helt at formulere, hvad jeg egentlig vil sige. Thomas, det er jo et godt indslag. Det er jo ikke mere det. Jeg har bare ikke råd til at lade dig bestå, fordi så skal vi have ansat en rigtig mand. Og så længe du er elev, så er du noget billigere. Så jeg er ud fra en helhedsbetragtning nødt til at dumpe dig. Og det er ikke, og det understreger jeg, ikke er ondt, William. Det er fordi, at der er så meget mere, du kan lære. Her hos os i løbet af foråret, så jeg tror ud fra en hel trang også, hvad jeg snakket med dine forældre om, at det er meget godt, at vi bare har dig hængende lige et øjeblik. Jeg synes, og det vil jeg godt sige nu, det siger jeg lige ud af posen, det er meget tæt på, at jeg består det der. Altså se ud indholdsmæssigt, fremlægning, der er ikke nogen problemer. Det er kun lige det sidste, der mangler. Der er lige de sidste 10%, ikke? En lille sekser. Ja, det er en lille sekser, min ven, men det kan gøres, og jeg tror du har det i dig, og jeg kunne også se, at du har charme med dig, ikke? Så er det nok noget. Man skal bare huske, man kan ikke klare det hele på charmen, vel? Nej. Så det, du skal nu, det er, at du skal gå ud, og så skal du lige tage en pause, og så vender vi tilbage til senere, ikke? Det skal nok gå. Jeg taler med din skole og dit uddannelsessted og får skrevet under de papirer. Så det var fint, Thomas. Okay. Rigtig, rigtig fint, men ikke rigtig helt fint nok. Tak skal du have. Tak skal du have. Flot, ikke? Ja, men det er jo bare svært, fordi han er en god dreng, og hvis jeg lader ham bestå, så er han væk over på journalisthøjskolen, og hvad skal vi så ligesom gøre og gribe i? Der er fundet en vinder, mine damer og herrer. Den her konkurrence med den lille pige,
Koshiva, som jeg vil hæve det og fastholde, hun hedder. Og der skal man ikke komme ned. Åh, ja, jeg har boet 8 år i Togo, så jeg ved, hvad jeg hedder. Vi har her, det står bag på dit billede, kammerat, at du hedder Koshiva, så det er det, du hedder. Og det er jo den store konkurrence, hvor man kan vinde Koshiva, eller et sponsorat af denne søde pige, frem til hun bliver 20, så man kan sikre, at den uddannelse, man så, hun var i gang med her, simpelthen kan fortsætte. Og så kan man selvfølgelig også vælge et års forbrug af cola, eller den sidste alternative præmie, som jo er min indsprøjtning mod svineinfluenza, som jeg desværre er kommet til at tage halvdelen af. Men der er fundet en vinder, Gustav. Vi har været i camp, eller på computer, siden i forgårs for at finde vinderen, og det har ikke været nemt, mine damer og herrer. Men det har, og det er ikke, kan jeg sige, nogen nem opgave at finde vinder her. Men jeg må godt håbe, at jeg præsenterer det vinderbillede, jeg har her, så jeg kan ringe op til vinderen. For vi er jo meget spændt på at høre, hvad skal præmien være. Billedet er dette billede, mine damer og herrer, som blev vundet, eller som blev taget af Steffen Madsen, af, og det er Robert, der står her, og Søren Torsk, som er Robert fra Sorø, og Robert er skizofren, og er altså herude at fiske. Og Robert beskriver sig selv som en skizofren ung mand på 33 med lyst til at fiske, spille Wii og drikke masser af cola. Og allerede her kan man sige, at der er et par advarselslamper, der begynder at rejse sig nede i Togo. Men vi håber jo stadig, så det jeg har fået lov til at gøre, det er at ringe til Steffen, som jo egentlig er den retmæssige vinder i det, det er ham, der har taget billedet. Og jeg ringer nu op til Steffen, så vi kan høre om, og det er altså kolossalt spændende, om det virkelig bliver det ene eller det andet. Hallo? Hallo, hallo. Hallo, er det Steffen Madsen? Ja, det er det, ja. Steffen Madsen, det er Anders Lund Madsen fra det nye talkshow. Ja, det kan jeg forstå. Nej. Steffen, du har vundet. Jamen, det var da helt utroligt. Nu synes jeg måske nok lige, at godt, vi kan give hr. Steffen Madsen en lille hånd. Steffen. Sikke en tur, der har været igennem følelserne de sidste 10 uger, hva'? Ja, det må man sige. Det har jo været spændende. Og du har jo set, det var det første vinderbillede af dem alle sammen. Så det er 10 uger siden, faktisk 9 uger siden rent teknisk nu, det er lige meget. Men du har jo siddet, dig og Robert går ud fra hver eneste fredag for at se, er der noget, der kan true os? Altså jeg må sige, nu er det jo Robert, der har været mest nervøs jo. Ja, det... Han har siddet der troligt hver eneste fredag. Jamen det må da også være en kolossal belastning. Hvad med torsken? Ja, men den ligger jo stadigvæk i fryseren og skal laves fiskefrikadeller til resten af Roberts beboere. Og det lyder... Medbeboere. Ja, naturligvis. Så den er ikke på sin vis med i vinderpuljen. Altså, den er parteret og skal spises. Ja, fuldt ud, ja. Har du talt med Robert om, hvad der skal ske i fald ja, I vinder? Ja, vi har så. Altså, vi har jo haft en del snak omkring det her, fordi Robert er utrolig nervøs over det her med det barn jo, hvis ja. Ikke... hun fik hendes uddannelse. Præcis. Men nu kan vi jo så forstå, at sponsoratet er jo betalt, og som sagt, så er Robert jo utrolig glad for cola. Ja, det er han jo. Og jeg har fået lov til at tage billeder, og jeg fik lov til at være ude og fiske med Robert, så Robert han har sagt ja til at mig sende billede ind, så ja. Han har selvfølgelig besluttet, at det skal være cola-præmien. Det skal simpelthen være colaen? Ja, det skal det. Og der kan man ikke købe Robert på den måde. Hvis jeg siger, at Robert får en kasse cola, og så kunne vi lægge sponsorat over alligevel til ham? Nej, jeg tror, han bliver skuffet med en kasse cola. Ja, det skal han jo ikke. Er noget, vi ikke skal have, så er det en skuffet Robert. Jeg tror, han har luftet den der med, at sponsoratet er betalt alligevel. Ja, jamen, det er da også rigtigt. Så bliver man slået en skizofren. Det er... Og Robert, han er ikke specielt glad for børn. Nej, det kan jeg også. Ved der stemme, så har en sidste ting. Hvad så, hvis Robert får cola? Han skal have sin cola. Selvfølgelig skal Robert have sin cola. Men vil du så ikke have barn? Jamen, det vil jeg da rigtig gerne. Steffen, det er jo betalt, som du fuldstændig er ret i. Så på den måde, så får jeg... Og det er noget, vi kan have i Danmarks Radio, så er det at poste penge ud. Så det vi gør... Vi siger, at sponsoratet er betalt. Du får Koshiva og kan følge hendes spændt. Og kan måske også lige fortælle Robert om det en gang imellem. Og så får Robert sin cola, som han aldrig har fortjent, så Torsten også har noget at glide ned på. Ja, det vil han være rigtig glad for. Ved du hvad, så er det sådan, det sker med damer her. Jeg er glad godt... for børn, så. Ja, du er glad for børn? Jamen, så, ja. På den måde bliver det alligevel jul også hjemme i Sorø og også nede i Togo. Jeg vil godt sige tak, og vil du ikke hilse Robert og sige tillykke med de mange colaer? Det kan du tro. Og så kører vi videre herfra. Ha' en rigtig god weekend. Tak i lige måde. Tak skal du have. Hej. Ja, hej. Ja. Tillykke med hende. Hun er din. Hvis ikke det blev dig, der vandt konkurrencen, men du alligevel har et par 100 kroner ekstra om måneden, så er der altså masser at tage hernede.
klar til at gå snart. Ja, og så er vi faktisk ved at være så langt fremme, at vi skal til at skifte scenarie, om jeg så må sige. Fordi den næste gæst i det her program er en mand, som jo ikke kan være inde i det her lokale. Det kunne han jo godt rent teknisk, men det kan han så ikke rigtig alligevel. I kan godt rejse, vi skal til at udenfor. Fordi det er tale om Kim Larsen, og Kim Larsen, han går lige at ryge en gang imellem, og det må man simpelthen ikke gøre herinde, fordi det her teater, som vi nu er på vej ind igennem, eller ud igennem, er jo Hofteateret, Teatermuseet, inde ved Ridebanen. Og der er ikke noget at gøre. Det er fredet i afsindig mange fredningsklasser, som gør, at man må over ingen omstændigheder bruge ild herinde, så man bliver skudt. Så derfor kunne Kim ikke være indenfor. Det betyder, at vi må simpelthen gå udenfor. Så det vi gør nu, det er, at vi går igennem selve foyeren til Teatermuseet, og så skal vi ned ad en trappe, og så håber jeg, at hr. Larsen ikke er død af kulde, fordi han skulle sidde her udenfor og vente troligt. Kim har jo røget igennem mange år og ryger så også. Jeg ved så ikke, om han ryger lige nu. Det er jo det, der altid er det spændende. Men det er mange, mange år siden, at han har været i fjernsynet så. Vi gider godt at gå ned, og så er det bare det, at de unge mennesker i publikum også har været meget søde og simpelthen at gå med udenfor. Det bliver lidt koldt, men det kan også godt nogle gange gøre det hele lidt strammere, og så håber jeg virkelig, at jeg ikke taler de der 66% af tiden, som gør, at det hele godt kan gå ind og blive en lille smule langt i spyttet. Det er jo hofskallen, og er der nogen i det her land, som vil være husket om 500 år, så er det jo ikke mig, og heller ikke nogen af de andre i hele verden. Det er jo Kim Larsen, det er jeg ret sikker på, og det er fordi, han laver nogle sange, som man ikke helt kan smide igen. Der sidder den unge, hr. Larsen. Hej, Kim. Hej, alarm. Ja, så kunne man komme ned, om jeg så må sige. Ja, ja. Nå. Velkommen udenfor. Er du blevet sat uden for døren? Ja, nej, det er jo egentlig teknisk set dig, der er uden for døren, kan jeg forstå. Nu er du også. Ja, nu er jeg ude hos dig. Ja, ikke? Men der vil jeg jo sige, at det er jo ikke kun rygerne, der bliver sat uden for døren. Det er jo selve demokratiet. Hvordan? Ja, det skal jeg fortælle dig. Hvis du nu tænker på, hvad der sker nu om dagen. Ja. Altså, flere og flere overvågningskameraer, præventive anholdelser, det ene forbud efter det andet, denne hyggeliske råben op om sundhed, mens hospitalerne forfalder, fordi pengene skal bruges til motorveje. Og omkring det har jeg lavet et haiku-digt. Et haiku-digt? Vil du høre det? Jeg vil meget gerne høre et haiku-digt. Her kommer det. Ja. 2 millioner biler, 20 millioner svin, rygeloven er rent til grin. Det er et haiku-digt, som du godt kunne have blevet præsident for Europa for. Der er jo, det har jeg ikke tid til, at jeg skal spille pop. Nej, men der er jo, du har fået en præsident. I går fik Europa en præsident, en belgisk premierminister, som er præsident for hele Europa. Hvad hedder han? Han hedder Herman. Herman? Herman, ja. Det hedder han. Og han er herlig stor, Herman. Stor haiku-digter, så på den måde okay. Kan man måske godt finde noget. Ja. Er livet okay, Kim? Om livet er okay? Jamen, jeg er nødt til ligesom at skære til benet her. Ja, naturligvis. Altså, mit liv er okay. Ja. Men når jeg taler om demokrati, så er jeg jo meget for urolig over, ja, at mine forfædre, som har kæmpet med deres blod og deres sved for at lave demokrati i det her land, hvor jeg bare ser, at det der falder som domino-brikker. Så er du reelt bange for demokratiets tilstand? Altså ikke, for, at det ikke overlever? Ja, det er jeg faktisk bange for. Det må jeg sige. Jeg vil nødt til at have andre tilstande end demokrati. Ja, det kan jeg godt forstå. Vil du? Absolut ikke. Det er det, jeg mener. Men tror du ikke, at det nok skal klare det? Fordi folk virker generelt jeg meget fornuftige. Jeg håber det. Altså lige nu, der sidder vi og slås lidt for det jo. Jo, jo. Jeg skal vist med bare hånd med alligevel. Hvad er det heller ikke? Men jeg tror, men tror du ikke, altså, det kan godt være, at man er inde i nogle lidt modstand eller lidt kriser osv., men grundlæggende så skal det vel nok gå, tror du ikke? Tror når vi ikke, Gud forbyde, det er her længere. Jeg er nervøs for det. Er du? Det må jeg sige. Jamen, det med soldater i Afghanistan og alle de forbud, der kommer og sådan noget. Jo, jo. Og som jeg sagde før, overvågning. Vi er mere og mere overvågning. Ja, prøv at se, vi bliver overvåget lige nu. Det er det, jeg mener, ikke? Er det ikke fantastisk? Det er sygt. Plus, jamen altså, jeg har jo sagt det, ikke? Præventive anholdelser. Det er uhyggeligt. Det er uhyggeligt. Men det er fandme uhyggeligt. Men tror du ikke, folk alligevel, altså, det er jo ikke, der er jo ikke nogen folk, der tænker, at vi skal opgive demokratiet. Det er jo kun et spørgsmål, at på et tidspunkt, så bliver det forbruget, og så laver man jeg det op igen. Jeg ved ikke, altså, ja, det kan da godt være, at vi skal helt derud på kanten, ikke? Ja. Men altså, hvorfor skal man derud? Jamen, det er der heller ikke en grund til. Prøv at se, jamen, du taler om folk, ikke? Prøv lige at kigge på det. Altså, der bliver skrevet meget om sundhed, ikke? Ja. Og du ved, jeg ser kondiløber overalt, ikke? Ja, det er ja. Og det må de så om, ikke? Ja. Og folk løber maraton, og de er jo ikke rigtig kloge, efter min mening, vel? Nej, nej. Men altså, hvad fanden var det, jeg ville sige? Jo, det åndelige niveau. Det åndelige. Ikke? Altså, tænk dig, at hele nationen bliver underholdt af X-faktor og vild med dans, ja, mens højskolerne står tomme. Det kan godt få roligt. Ja. Jo. Det må jeg men sige. Jeg får rolig over, at der kun var 50% næsten, der stemte til kommunalvalget. Det er meget. Så er det der, demokratiet virkelig har far. Var du henne at stemme? Ja, det kan jeg da love. Jeg stemmer på, ja, Retsforbundet. Gjorde du? Ja. Eksisterer de nu? Ja, de fik 339 stemmer. Jeg stemte blank. Gud ved, hvor meget det gav.
Det er også en stor befolkningsgruppe efterhånden. Jeg tror det ikke. Det er også dem, der er ude for døren. Ja. Ja, og det er jo det, som jeg forstår, du har simpelthen kvædet et kvad omkring. Ja, bortset fra haiku-digtet. Ja, men ja. Også med musikledsagelse. Ja, det er rigtigt, ja. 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 Jeg har jo stjålet dit band for en kortere bemærkning. Det er nogle søde mennesker. Har du arbejdet med svensker før? Du har arbejdet med mange gange i Sverige. Men du arbejder med en halvsvensker. Men har du arbejdet med helsvensker før? Hvis han er i Danmark, så må han være halvsvensker. Absolut. Ikke? Jo. Så det er en anden halvsvensker, jeg har mødt på min musikalske vej. Undskyld. Jeg har bare lavet som forlåt. Forlåt. Han forstår overhovedet intet af, hvad vi siger. Selvfølgelig gør han det. Selvfølgelig gør han det. Det er det mest kultiverede folk i Norden. Det er svenskerne. Ja, det er ikke engang løgn. Bare tænk på Ingmar Bergman. Ja. Okay, vi skal have... Kan du ikke klare ham? Jo, jeg elsker Ingmar Bergman. Jeg synes bare, du mærker, at han kløder sig i hånden hele tiden. Hvad laver du ikke? Se, hvordan du sidder nu. Jamen, jeg bliver nervøs nu, fordi der sidder nogen og råber, at nu skal vi synge. Du er psycho. Ja. Ja. Kim, den sang, du skal synge nu, og i ledsaget af det lille orkestre, hvad er det for en sang? Den hedder Uden for døren. Og det er jo meget, meget smukt at synge den her ud. Det er meget aktuelt i hvert fald, fordi vi er jo uden for døren hele banden. Ikke? Og har jeg ikke ret i at sige, at et eller andet sted er vi alle sammen uden for døren hele tiden? Og det er et godt sted at være. Lige nu i hvert fald. Præcis. Jeg vil hellere være herude, end jeg vil være derinde. Ja, der er ingen derinde nu. Er der ikke nogen derinde? Synes jeg er ikke på en gar for et synskyld. Jamen, der er det ikke engang løgn. Nu vil hr. Kim Larsen synge sangen. Du har sagt, vi har god tid. Der kommer en dårlig film bagefter. Det er ikke engang løgn. Der kommer en film, der er rimelig dårlig. Okay. Så det kommer så ikke så nøje. Men det, på et eller andet tidspunkt skal vi jo også. Fordi så går vi i gang. Okay. Uden for døren. Der er ingen kære mor for en lille søn, når man havner uden for døren. Man kan græde, man kan le, til med tikke og be. Der er ingen kære mor for en lille søn, når man havner uden for døren. Man kan jamre og lave et helvedes hus. Det nytter bare ikke en snus. Der er ingen kære mor for lille søn, når man havner uden for døren. Så er der solo. Sang. Der er ingen kære mor for lille søn, når man havner uden for døren. Mine damer og herrer. A-L-M. Ja, og med disse ord, så rent det ud, så er der ikke mere. Vi er uden for døren. Nu er det tilbage til resten af virkeligheden. I må i hjertens gerne synge under rulleteksterne. Jeg kan ikke anbefale det varmt nok. Herfra stopper vi. Tak, Kim. Tak. Jeg vil altid være uden for døren sammen med dig. Selv tak. Og vi ses til jul. I anledning af, at Europa har fået en præsident fra Belgien, som skriver digte, bringer vi her et billede af en anden karismatisk politiker, som er blevet valgt, eller valgt og valgt, som i hvert fald igen er borgmester i København. Vi lader borgmesteren stå et øjeblik.